min mikrofon er tændt. Goddag og velkommen til dagens pressemøde. Der er fortsat stor smittespredning med omikron-varianten i det meste af Grønland, og vi befinder os fortsat i fase 3 med udbredt og vedvarende smittespredning og et fortsat stigende pres på sundhedsvæsenet. Og smitten spredes nu som forventeligt til de sidste byer og bygderne, der også er begyndt at få smittet. Sundhedsvæsenet bruger betydelige ressourcer på håndtering af smittede, men alle nødvendige og uopsættelige opgaver udføres som planlagt. De seneste ændringer i teststrategien medfører uhensigtsmæssige og utilsigtede problemer for personer, som har returrejser og som har været smittet med covid-19. Fordi de i en periode på op til 12 uger efter tester positiv ved en PCR-test. Som forlængelse af, at der nu er en skarpere prioritering af PCR-test, og at PCR-test ikke tilbydes i samme omfang som i tidligere faser, så er der opstået nogle problemstillinger, som vi med nye bekendtgørelsesændringer vil håndtere. Naalakkersuisut har modtaget nye indstillinger fra coronastaben. De har været til drøftelse sammen med partiformændene. Sammen er det besluttet at godkende ændringer i reglerne om brug af PCR-test, så flere af de aktuelle problemer undgås. Men det overordnede mål i fase 3 er fortsat at sikre, at sundhedsvæsenet kan håndtere covid-19-smittede og samtidig opretholde andre væsentlige funktioner af umiddelbar folkesundhedsmæssig betydning. Ligesom det så vidt muligt skal sikres, at driften af væsentlige samfundsopgaver, herunder transport og kommunikation, samt forsyningsvirksomhed og vareforsyning, fortsat opretholdes. Inden jeg gennemgår bekendtgørelsesændringerne, så vil Henrik give en status på coronasituationen, som den ser ud lige nu. Værsgo til landslægen. Tak for det. Ja, vores pandemi med corona, den fortsætter jo i disse dage her på fuld tryk. I lørdags havde vi 15 indlagte. I dag har vi så 12 indlagte, samt 2 børn, som har fået alvorlige følger efter tidligere covid-smitte. Det i sig selv giver selvfølgelig udfordringer i sundhedsvæsenet, men sundhedsvæsenet har også fortsat betydelige udfordringer med, at meget personale er sygemeldt, fordi de er smittet med corona. Samtidig er vi også i en situation, hvor det på grund af situationen i Danmark er vanskeligt
at rekruttere personale. Det betyder i praksis, at der er nogle behandlinger, som i øjeblikket må udsættes, men samtidig er det også vigtigt at præcisere, at alle akutte og alle opgaver, som ikke kan udsættes, de fortsætter uændret. Men sammenlagt er vi i en situation, hvor vi fortsat er interesseret i at sprede den her epidemi over en lidt længere periode, end hvis den bare kører. Der er fortsat rigtig meget gang i smittespredningen mange steder. Hvis man kigger på de test, som vi har fået svar på i går, så var ikke mindre end 58% af dem positive. Det er selvfølgelig en udvalgt gruppe, der er blevet testet, men viser stadigvæk med al tydelighed, at der er rigtig godt gang i det. Det vil der være nogle uger endnu. Derfor er det også ret afgørende, at den enkelte, som bliver smittet, prøver at undgå at få bredt smitten mere end allerhøjst nødvendigt. Det er derfor helt afgørende, at man rent faktisk forbliver i isolation, når man er blevet smittet. Og hvis man er testet positiv med en antigentest, ja, så er man smittet. Med de regler, vi har lige nu, der kan man gå ud af sin isolation, når man har været rask i 2 dage. Hvis man bare er blevet testet positiv, og ikke har nogen symptomer, ja, så må man forblive i isolation i 7 dage, efter man er testet. Og målet er at begrænse smittespredningen lige nu. Vi har også bemærket, at man i Danmark har lempet disse isolationsregler her i dag. Og som der også fremgår af de danske medier, så ved man godt, at det vil medføre en yderligere smittespredning. Det vil vi så ikke så gerne se lige nu her i landet. Men selvfølgelig vil vi kigge på mulighederne for at lempe isolationsreglerne hurtigst muligt. Men hvis man kigger helt nøgtern på vores indlæggelsestal,
så har vi lige nu et niveau, der faktisk er væsentligt højere end i Danmark. Og det er en udfordring. Tak. Ja, tak til landslægen. En af de ting, som vi kan fremlægge i dag, det er, at der er nogle bekendtgørelser, der skal ændres. Jeg kommer til at nævne 3 bekendtgørelser som det vigtigste, hvor jeg fremhæver det, der er nyt i de her bekendtgørelser. Men jeg skal lige gentage, at de her ændringer i bekendtgørelserne, det er sket i samarbejde med partiformændene. Jeg har også haft møde med Sundhedsdepartementet, og sammen med borgmestrene, så kan jeg sige, at i forhold til de aftaler, der er gældende fra nu af, så følger de alle sammen med i de ting, der er sket. Som det første, det er selvstyrets bekendtgørelse om midlertidige restriktioner for visse byer og bygder, og der kommer bekendtgørelsen ændres til at gælde for hele landet fra i morgen, onsdag, og kommer til at gælde foreløbigt frem til og med 14. februar. Og der har det så været vigtigt, også efter vores møde med partiformændene, at vi skal holde løbende øje med, hvordan smittespredningen sker i samfundet, således at vi kan sikre, at sundhedsvæsenet har de fornødne ressourcer. Så vi har også lavet en lempelse og en lettelse for at sikre, at det administrative arbejdsopgaver bliver på så lille et niveau som muligt, således at man undgår at registrere smittespredning i de enkelte virksomheder, men holder et mere nationalt sigte. Adgangen til lokaler, hvortil offentligheden har adgang, skal skærpes, således at der kun er adgang for personer, der er under 15 år, eller færdigvaccinerede personer. Så uvaccinerede, der er 15 år og ældre, nægtes derfor adgang til disse lokaler, medmindre de skal udføre deres arbejde i lokalet. Denne restriktion er fortsat med undtagelse af detailhandel, posthuse, lufthavne, ekspeditionslokale, serviceskranker med videre hos offentlige myndigheder. Men det vil så sige, at uvaccinerede fra på onsdag frem til og med 14. februar nægtes adgang til for eksempel restauranter, værtshuse og biografer. Da bekendtgørelsen gøres gældende for hele landet, er det vigtigt at bemærke, at der er krav om brug af mundbind eller visir i lokaler, hvor til offentligheden har adgang, samt i offentlige transportmidler. Og vi holder fast i de her gældende begrænsninger, og der er det, at det kun er halvdelen af de mennesker, som brandmyndighederne har godkendt til at være i et lokale, som har lov til at være i lokalet. Og det er det, som er de vigtigste ændringer i selvstyrets bekendtgørelse om midlertidige restriktioner for visse byer og bygder. Og her skal jeg så også sige, at det er blevet nævnt som noget vigtigt i forbindelse med diskussionerne med partiformændene, at da vi lavede de her ændringer, hvor vi hævede aldersgrænsen fra 12 til 15 år, så ville vi sikre, at vores børn, de som er under 15 år, fordi de kan jo ikke selv vælge, om de vil have vaccinen eller ej. Men hvis vi så havde holdt fast i det her, så vil vi komme i en situation, hvor dem her, der er under 12 år, ikke vil kunne følge med i sportsaktiviteter og andet. Så derfor har vi hævet alderen til 15 år. Men så går jeg videre til en anden ændring af bekendtgørelse, og der er det selvstyrets bekendtgørelse om midlertidig ændring af lukketider for serveringssteder med videre, som har
dato til i dag, den bliver forlænget med nogle få ændringer. Og der er det så stadig, der må man så stadig ikke udskænke alkohol fra kl. 22 til kl. 5 om morgenen, men så har vi så også været opmærksomme på, at der er nogen på for eksempel beværtningssteder og andre restauranter og steder, hvor som måske har købt noget før kl. 10, men så har vi så ændret det til, at man først, de her steder først skal lukke for offentligheden kl. 22.30, og derfor håber vi, at dette tiltag, selvom det ikke er særlig populært, så prøver vi at gøre det så lidt som muligt, at skævvridning rammer så lidt som muligt. Og det er gældende til 1. februar. Og det er på samtlige steder, hvor der udskænkes og serveres alkohol, så må de ikke servere alkohol efter kl. 22 eller i tidsrummet fra kl. 22 til 05.00, men de må så gerne først lukke for offentligheden kl. 22.30. Og den tredje bekendtgørelse handler om rejser, og det er ændringerne gælder fra i morgen. Og det er så med hensyn til det nuværende krav i forbindelse med rejser til Grønland, så ophæves kravet om brug af PCR-test ved indrejse til Grønland. De her andre krav vil stadig være gældende, og selvfølgelig skal vi opfordre til, at man undlader at rejse, hvis man er syg. Kravet om fremvisning af negativ PCR-test for uvaccinerede ved rejse internt i landet fjernes, og dertil er det vigtigt at nævne, at dem, der ikke har fået vaccinen og som rejser hjem fra andre lande, der vil det stadig være en mulighed for dem at rejse tilbage, men der skal de så først tage en PCR-test 5 dage efter indrejse, og vi skal så selvfølgelig anbefale, at man bestedet benytter sig af en kviktest. De her 3 bekendtgørelser, som skal til at træde i kraft, der har vi i forlængelse med den samtale, under vores samtaler med partiformændene og andre, så er der kommet nogle forslag omkring og nogle ønsker omkring. Fordi vores vigtigste formål har været, at vi ikke skal overbelaste sundhedsvæsenet. Så de restriktioner, der gælder i dag, som måske ellers efterspørges, hvor det bliver spurgt, hvornår træder de ud af kraft, altså de er stadig i kraft lidt længere, og det er på baggrund af anbefalinger fra landslægen og fra sundhedsvæsenet, som skal sikre, at selvom vi måske føler, at vi er kommet over det værste, så er der ikke belæg for, at man kan se det via statistikkerne. Når jeg så har fremlagt det fra Naalakkersuisuts side, hvor jeg har fremlagt omkring forlængelse af begrænsninger, så kan man ikke komme udenom hjælpepakker. Lige nu er Naalakkersuisut i gang med at arbejde på at aktivere arbejdsmarkedets hjælpepakker til private virksomheder. Og det skal snarest behandles i Finans- og Skatteudvalget. Den igangværende COVID-19-situation er begyndt at afstedkomme meget betydelige økonomiske og menneskelige konsekvenser i form af tabt indtægt for lønmodtagere på grund af isolation. Hjælpepakkens formål er, at private virksomheder fortsat vil kunne udbetale løn til deres ansatte, når de rammes af covid-19. Og vi regner med, at når vi har fremlagt over for Finans- og Skatteudvalget, så vil det i bund og grund allerede være godkendt, at man kan få hjælp, ligesom man kender det fra arbejdsmarkedshjælpepakken fra 2020. Så de her begrænsninger og bekendtgørelser, når de bliver fremlagt, så kan jeg klart sige, at vi også kommer med nogle hjælpepakker. Og nu har vi så
haft den her epidemi inde på livet i 2 år, og der opstår stadig nye situationer og nye spørgsmål, som vi skal forholde os til. Og det er vi forstående overfor. Så jeg skal lige tydeliggøre, at hvis du er positiv, det vil sige, hvad enten du er testet positiv med en kviktest eller en PCR-test, så skal du blive hjemme. Du skal isolere dig selv. Du behøver ikke kontakte sundhedsvæsenet. Det skal du kun gøre, hvis du bliver alvorligt syg. Og her, før vi tager imod spørgsmål fra pressen, så vil jeg også gerne benytte muligheden for at gøre lidt reklame for vaccinen. Det er selvfølgelig stadig vigtigt, at vi som samfund takker ja til vaccinen. Vi kan se på nuværende tidspunkt, at det beskytter mod et alvorligt sygdomsforløb, også selvom man stadig kan blive smittet med covid-19. Så hvis du vil beskytte dig selv, så opfordrer vi stadig til, at man takker ja til vaccinen. Med de ord, så tager vi imod spørgsmål fra pressen. Merete, værsgo. Ja, tak for det. Hvis vi bliver på dit område i erhverv og hjælpepakker, så er der jo kommet en udmelding i dag fra Nusuka omkring mindre og mellemstore private virksomheder. De siger blandt andet, at problemet er, at virksomhederne ikke kan levere deres produkter og ydelser, fordi alle deres medarbejdere er syge. Er det en del af de ting, I overvejer i hjælpepakkerne? Ja, tak for spørgsmålet. Og det, som Merete spørger om fra Solmitjer, det er meget klart. Det er måske ikke virksomheden, som bliver syg, men det er deres arbejdere, der bliver syge. Og det er i den forstand, at vi tænker på, at der skal være nogle hjælpeforanstaltninger for de ansatte. Jeg skal sige, at de ting, der bliver udmeldt i dag, det skal vi selvfølgelig også kigge på med hensyn til hjælpeforanstaltninger. Men vi har som sagt tidligere erfaringer med nogle hjælpeforanstaltningspakker fra tidligere år, og dem tilpasser vi, og så kigger vi også på, hvordan vi kan hjælpe i disse situationer. Men vi har så ikke nogen tal på, hvordan vi præcis skal kunne hjælpe dem. Fordi de her virksomheder kan jo ikke kun hjælpes økonomisk i disse tider. Så i forhold til partiformændene, så er der kommet en pressemeddelelse fra Siumut her kort før pressemødet, som mener, at der burde være strengere restriktioner, og at Inatsisartut burde samles før forårssamlingen for at få styr på coronasituationen. Kan du prøve at fortælle befolkningen lidt om, hvordan samarbejdet mellem partiformændene foregår? For det virker nogle gange lidt selvmodsigende, når I siger, der er samarbejde, mens oppositionen sender andre signaler ud. Jo, tak for spørgsmålet. Det er også nogle gange vigtigt, at vi tager et meget klart standpunkt. Så i forhold til det, som jeg er kommet med i dag, med hensyn til sundhedsudvalget, så skal naalakkersuisut tage udgangspunkt i de gældende love. I de arbejdsmetoder, som vi har kigget på, dem skal vi også tage udgangspunkt i. Sagt på en anden måde. Tidligere naalakkersuisut har lagt rammerne for den epidemilov, som er gældende på nuværende tidspunkt. Og der er det så i udvalget, at man anbefaler, at vi skal lave høringer. Så når vi inddrager partiformændene, så kan de ikke sige direkte ja eller nej, men når vi skal lave høringer med dem. Så derudover, så er der i
udvalget også dengang, da det blev drøftet, da det noget, at Naalakkersuisut kan lave en anbefaling, og så Inatsisartut skal acceptere det på grund af på grund af at dette vil være til gene for magtens tredeling. Og dem vi arbejder for, det er selvfølgelig Naalakkersuisut, men Inatsisartut og de enkelte partier, hvis det er dem, der skal styre det, så følger det ikke med i deres ansvarsområde. Så selvfølgelig, når vi laver høringer eller prøver at inddrage deres meninger, så gør vi alt, hvad vi kan for at imødekomme deres meninger og holdninger. For eksempel, da vi snakkede med partiformændene i går, så lavede vi også nogle ændringer efterfølgende. Men ja, det er rigtigt, at vi skal ikke fortælle om, hvilke partier, der har sagt og gjort hvad, men selvfølgelig kan jeg uddybe, at der har været forskellige ønsker, så det, at de har lavet en kritik, det må de selv stå for, men ja, selvfølgelig forstår vi det, og derfor også kommer vi også med den udmelding fra Naalakkersuisuts side, at vi fuldstændig regner med, at de må regne med, at Naalakkersuisut tager nogle ændringer op til epidemiloven i forbindelse med forårssamlingen. Men det er selvfølgelig også en af vores pligter at beskytte tredelingen af magten. Og så bare lige et enkelt til Henrik. Så vidt jeg forstår, så bliver der strammet for uvaccinerede. Altså de får mindst adgang til offentlige steder, medmindre de har arbejde eller andre formål, som undtages. Hvorfor vælger man at stramme for uvaccinerede, når de hidtil erfaringer viser, at omikron er mere resistent mod denne her vaccine, og at færdigvaccinerede derfor både smittes og smitter videre i langt højere grad, end de gjorde med Delta-varianten, hvis de var vaccineret? Tak for spørgsmålet. Der er flere aspekter af det. For det første er det veldokumenteret, at vaccinen også beskytter imod smittespredning, og den beskytter imod alvorlig sygdom. Det er helt afgørende. Det vil sige, jo færre uvaccinerede, der bliver smittet, jo bedre. Jo mindre vil den samlede belastning blive for sundhedsvæsenet og for samfundet generelt lige i øjeblikket. Så er der et andet ikke uvæsentligt aspekt af de nye regler. Hidtil har man kunnet testes sig ud af problemet. Det vil sige, at hvis man var uvaccineret, havde man mulighed for at blive testet, og så kunne man også komme på de steder, der kræver et coronapas. Det er ikke længere muligt at imødekomme et sådan testbehov. Som bekendt er ressourcerne blevet omprioriteret. Det har været en absolut nødvendighed for at kunne nå de overordnede mål og sikre befolkningen bedst muligt. Og derfor er det simpelthen i øjeblikket heller ikke nogen mulighed at kunne udbyde testning. Det gør så også, at det giver udfordringer med immunitetspas og lignende, netop fordi man ikke kan dokumentere, at man har været smittet. Og det er et af de dilemmaer, vi er endt i, og som der ikke er nogen nemme løsninger på.
Så samlet set er der de to forskellige tilgange til, at vi har stillet det forslag, som der nu står i den pågældende bekendtgørelse. Tak. Jeg vil gerne spørge i forhold til de bekendtgørelser, der er kommet i dag fra Færøerne og fra Danmark, hvor man har ophørt nogle restriktioner eller har lempet på andre restriktioner, med den begrundelse, at omikron ikke giver svære sygdomsforløb og anses som en almindelig forkølelse. Hvordan har I drøftet det i forhold til, hvad man har tænkt sig at gøre i Grønland? Ja, lad mig tage det politiske først, så vil jeg give ordet til landslægen. Selvfølgelig, så har vi drøftet det. Og det er også vigtigt at tydeliggøre, at Grønland, Færøerne og Danmark, og Island også for den skyld, der har vi meget forskellige forhold, når man kigger på det sundhedsvæsenet. Så fra den 28. februar, så har man tænkt sig at lave nogle lempelser i restriktionerne på Færøerne, og det kan vi sagtens forstå. Men vi har så valgt at fortsætte vores restriktioner. Det næste skridt bliver fra vores side forhåbentlig også at lave lempelser på restriktionerne. Men vi går ud fra de tal, som landslægen giver os, og så hvis vi kan lave de her ændringer på et tidligere tidspunkt, så vil vi selvfølgelig gerne eftersøge denne mulighed. Men forskellene med hensyn til forholdene her og på Færøerne og i Danmark, med hensyn til at svare på det spørgsmål, giver jeg videre ordet til landslægen. Tak for det. Ja, for der er nemlig nogle væsentlige forskelle. Lige nu er vi jo faktisk udfordret i sundhedsvæsenet og må faktisk aflyse behandlinger, udsætte behandlinger. Og der er ikke rum til, at der skal komme væsentligt flere på nuværende tidspunkt. En anden forskel er, at vaccinationsdækningen her i landet er væsentligt lavere, end den er på Færøerne, end den er i Island, end den er i Danmark. Der er ingen tvivl om, at det er en ikke uvæsentlig faktor for det, vi ser lige nu. Yderligere har vi jo her i landet stoppet den aktive smitteopsporing. Det er en logisk konsekvens af, at teststrategien måtte omlægges. Vi finder ikke længere de smittede i særlig stor omfang. Og kan ikke gøre det forebyggende tiltag, der hedder smitteopsporing. I de andre lande fortsætter de en aktiv smitteopsporing, i hvert fald på et vist niveau. Og det har en klar smittedæmpende effekt i de pågældende lande. Så Grønland er i en anden situation. Og den rådgivning, vi har givet på det sidste, har jo sit klare formål at styre landet sikkert hen imod, hvad der forhåbentlig snart er afslutningen på pandemien. Tak. Må jeg stille et andet spørgsmål? Ja, sagtens. I sagde også, at de her, der er fyldt 15 år, så laver man nogle skærpelser med hensyn til, at de skal være vaccineret.
på nuværende tidspunkt har vi allerede set med hensyn til, at der er problemer med coronapasset, fordi der er rigtig mange, hvor der står, at det ikke længere er gyldigt. Hvad har man tænkt sig at gøre med hensyn til det, når man oplever sådan noget? Altså, hvad har man tænkt sig at gøre med sådan nogle ting? Ja, tak for dit spørgsmål. Der er utvivlsomt rigtig mange ændringer, der sker nu, på grund af, at der sker ændringer i Danmark. For eksempel, at coronapasset ikke bliver brugt længere. Men det bliver altså stadig brugt i Grønland. Og man kan stadig bruge det her i landet som en app, men på dets forside, så kan vi ikke bruge de danske oplysninger. Den anden side, min side, eller der, hvor der står EU-pas, den kan vi så stadig bruge, og det vil så også vise, om man har fået de her 2 stik, hvis det er Moderna, eller hvis man har fået det ene stik med Johnson & Johnson. Så man har stadig mulighed for at bruge de her apps på mobilen. Men den ændring, der også bliver nævnt, det er, at man ikke længere kan blive PCR-testet, og så bruge det for at befærde sig ude i byen. Men det, som jeg gerne vil nævne til sidst, det er, at hvis man har fået en anden PCR-test, så står der også i de nugældende bekendtgørelser, at man anses som værende på samme måde, som hvis man har fået vaccinen. Men nu laver vi ikke PCR-test i samme omfang længere, så det er derfor, at vi satser på, at vi skal have vaccinen. Jeg ved ikke, om du har noget at tilføje, Henrik? Nej. I har valgt at skærpe begrænsningerne. Hvad så med dem, der har været tæt i nærkontakt? Skal der laves ændringer for dem? Skal de blive hjemme og gå i karantæne, eller hvad har I tænkt os at gøre ved dem? Med hensyn til det, med hensyn til nærkontakter og hvordan man skal gøre med hensyn til, hvis man har været nærkontakt, det kan Henrik måske forklare lidt nærmere om. Værsgo, Henrik. Lige nu har vi ikke nogen helt konkrete planer om at ændre på reglerne. Men vi følger det meget tæt, fordi selvfølgelig vil enhver afsvækkelse af reglerne betyde flere smittede lige nu. Men det er stadigvæk sådan, at dem, der er fuldt vaccinerede, de kan gå på arbejde. Og så anbefaler vi jo, at man i tiltagende grad bruger selvtestning for at sikre, at man ikke er i en situation, hvor man pludselig er i risiko for at smitte andre. Og i løbet af kort tid, der vil der jo være antigentest til rådighed for selvtestning i hele landet. Tak. Jeg vil gerne lige tilføje, at de her anbefalinger fra tidligere bekendtgørelser, de er ikke blevet ændret, men det, som vi går efter, og det, som vi har snakket med partiformændene om, det er, hvilke lettelser kan der komme, når vi er kommet over den her forhindring, hvor vi prøver at undgå, at sundhedsvæsenet bliver overbelastet. Som ophør fra i dag, bliver den forlænget, eller hvad? Hvad har man besluttet sig? Tolken nåede desværre ikke den første del af spørgsmålet. Med hensyn til alkohol, så er det ikke første gang, vi oplever, at der er nogen, der spørger, hvad er det, der skal ske? Vi fra Naalakkersuisuts side, vi bestemmer ikke blot sådan nogle ting. Vi
Hvis kommunen har lavet en indstilling, eller har tænkt sig at lave en indstilling, så kan vi ikke komme med en udmelding på et tidligere tidspunkt, fordi så mister indstillingen sin betydning. Så i den slags sager, så kommer vi til at arbejde sammen med kommunerne, men de bliver ikke på forhånd meddelt, for eksempel via medierne, med hensyn til, hvordan man har tænkt sig at gøre, fordi så vil de her begrænsninger miste deres betydning. Et enkelt spørgsmål til dig, Henrik. Du talte om, at der er 2 børn, der er indlagt med senfølgevirker, efter de har været smittet med corona. Kan du fortælle lidt om, hvad det drejer sig om? Ja, det drejer sig om, at der findes en velkendt tilstand, hvor børn i uger efter, at de har været smittet med covid, pludselig får en sygelig påvirkning af deres organer. Det er en meget sjælden tilstand. Den er så sjælden, så vil vi ikke ville have forventet at have 2 tilfælde i Grønland samtidig. Men det er den slags tilfældigheder, der er, og som man må forvente. Det er velbeskrevet i de lande, hvor der har været corona i 2 år. Og der er vi på den måde godt stillet ved mange af de muligheder, der er kommet de sidste 2 år, for at kende til, hvad covid egentlig handler om. Men i særdeleshed også til at behandle aktiv covid-sygdom. Dem, som har alvorlig covid-sygdom i Grønland nu, de behandles ikke bare med ilt, som man gjorde i begyndelsen. De behandles i dag helt anderledes avanceret, da der er kommet mange nye muligheder de sidste 2 år. Tak. Og så bare lige et politisk spørgsmål her. I forhold til at skærpe reglerne for dem, der ikke er vaccineret, er det så ikke nærmest de facto tvangsvaccinering, når man udelukker folk, der ikke er vaccineret, fra at deltage i samfundet? Og jeg forstår godt, det er fordi, der ikke er muligheder for, at man kan blive testet, men det er vel ikke de uvaccineredes egen skyld? Det er vist ellers ikke et politisk spørgsmål, selvom det bliver presset over til et politisk anliggende. Men jeg kan sagtens forstå spørgsmålet. For det første skal jeg sige, at der også i samfundet er misforståelser omkring dette. Omkring hvorfor vi opfordrer til, at der bliver taget vaccinen. Men vi har allerede set, at der er forskel, eller at alle, som enten de er vaccineret eller ej, kan blive syge med omikron. Men de tal, som der er blevet fremlagt over for os, det er, at dem, der har brug for hjælp i forbindelse med deres sygdom, det er dem, der er uvaccinerede. Og det er dem, vi normalt ikke møder på gadebilledet. Og det, som Henrik snakker om, det som landslægen snakker om, det er dem, der har det rigtig skidt, og som er blevet indlagt. Så vi har længe snakket om, at der er brug for en vægtning mellem, hvem skal vi anbefale bliver vaccineret, og hvem skal ikke nødvendigvis vaccineres. Og det
Og det skal ikke være nogen tvivl om, at vi sørger for, at der skal være så få forskelle mellem uvaccinerede og vaccinerede. Men vi kan ikke komme udenom, at hvis det bliver indstillet over for os fra landslægeembedet, hvor det så bliver sagt, at den her gruppe smitter mere, og de bliver mere alvorligt syge, hvorimod vi så har prøvet at tilgodese de fleste af dem, som er blevet vaccineret. Og så skal man kigge på selvfølgelig, vi forlænger bekendtgørelsernes og restriktionerne nu, og der bliver vi så blevet enige med partiformænd, at det skal gælde indtil 14. februar. Men så inden den dato, så har vi mulighed for at lave lempelser, hvis vi får nogle tal ind fra landslægeembedet. Men folk skal stadig selv vælge, om de vil have vaccinen eller ej. Så det er ikke blevet vurderet som at man har skadet deres vilkår, at man tilbyder vaccinering eller ikke. Så lidt opfølgende på det, Henrik. Måske du kan fortælle lidt om, hvor mange af de indlagte, og måske også børnene, som ikke er vaccineret, af dem, der er alvorligt syge på grund af corona. Det er sådan så, at det billede, vi ser i Grønland, er fuldstændig svarende til det, man ser alle andre steder i verden. Det er de uvaccinerede, som bliver alvorligt syge. Omkring børnene kan jeg sige, at der har tilbuddet ikke været der så længe, at de har kunnet nå at blive færdigvaccineret. Tak. Аммалитсеқартипаллалаассаваа таанна апеққуттасса нунатсинни има икитсигаагут сиссуинга. Vi er så få her i landet, at vi skal passe på, at vi er nødt til at passe på, hvordan det står til i sundhedsvæsenet. Vi skal passe på folks personlige oplysninger, så derfor skal jeg i tilgift til det, som Henrik sagde, så skal vi kigge på tallene på andre lande, og der skal jeg så sige, at vi kan ikke diskutere enkelte personers forhold. Jo, I nævnte lige før, at det ikke nødvendigt at tage en PCR-test længere, men at man skal have vaccinen, hvis man skal være i et offentligt område. Men hvorfor beholder vi så coronapasset, hvis det ikke længere er nødvendigt med PCR-test? Jo, tak for spørgsmålet. En af vores klare mål, det er, at hvad enten du har fået vaccinen eller ej, så skal du have de samme muligheder her i landet. Men som det så også tidligere er blevet sagt, hvis man går ud fra de erfaringer, som vi har gjort os indtil nu, så bliver det indstillet, at de her bekendtgørelser bliver trådt i kraft, og at man stadig skal lave de her forskellige krav til forskellige grupper. Så der er stadig behov for coronapasset her i landet, ligesom jeg nævnte tidligere. Det er ikke længere nødvendigt at have PCR-test i forhold til coronapasset, hvis man har fået en vaccine, eller hvis man tidligere har været syg med covid-19, så kan man få det, der kaldes et immunitetsbevis. Men helt grundlæggende, så kører vi stadig efter det, at alle offentlige steder, hvis man skal ind på et offentligt sted, så skal man kunne vise, at man ikke er syg, fordi vi skal prøve at undgå, at sundhedsvæsenet bliver overbelastet. Og fordi det er så vigtigt, så vil jeg gerne sige det igen, at det er ud fra coronastabens indstillinger, at vi sammen med partiformændene kommer med de her ændringsforslag.
Jeg har ikke set det, der bliver nævnt tidligere, at der er nogen, der gerne vil have stærkere begrænsninger. Det kan vi ikke forholde os til. Men vi kommer ikke til den her politiske indsats bare uden nogen grund. Hvad så, hvis man ikke har fået vaccinen og måske gerne vil tage en biograftur? Kan man så bruge en PCR-test som bevis? Tak for dit spørgsmål. Der er måske mange, der vil stille det spørgsmål, så jeg kan klart sige nej. Her indtil 14. februar, så kan man ikke bruge PCR-test for at vise, at man er COVID-19 negativ. Men hvis man har et immunitetsbevis, for det har tidligere været sagt i medierne, at der er over 1000 mennesker, som har ønsket det her immunitetsbevis. Det immunitetsbevis, det kan man godt bruge til at komme ind i biografer og andre steder, selv hvis man ikke har fået vaccinen. Men på grund af, at der er så stor pres på sundhedsvæsenet, så har vi stoppet det her brug af det store testapparat. Men der er så et mindretal, som på nuværende tidspunkt ikke har fået vaccinen endnu. Så det kommer til at blive åbnet for alle, så snart vi kommer i en bedre situation med hensyn til sundhedsvæsenet og andet. Da du nævnte det her med immunitetsbeviset i forhold til mit sidste spørgsmål, de er gældende i en måned eller længere. Hvordan skal man så kunne bruge det? Ja, som jeg sagde lige før, så er det meget tydeligt at understrege, at de har brug for hjælp i sundhedsvæsenet. De ansatte i sundhedsvæsenet, de har kommet med deres udmeldinger gennem pressen. Det er ikke for sjov, vi siger, at der er de her begrænsninger nu, som bliver indført for at sikre, at sundhedsvæsenet ikke bliver belastet. Så de ting, vi efterspørger, det er, hvor er den her ligevægt? Når man kigger på PCR-test og coronatest, så er det den nemmeste måde at gøre det på. Så hvis du vil have en immunitetsbevis i forbindelse med en rejse, så har du mulighed for at hente det bevis nu. Men der er for eksempel også andre, som for eksempel hvis de rejser fra et Dobro midt i Østgrønland, så skal de rejse via Island først, og hvad skal vi så gøre i det tilfælde? Men der er det så også vigtigt at understrege, at hvis man rejser fra udlandet til Grønland, så har vi fjernet kravet om PCR-test ved indrejse, på baggrund af, at vi ikke har mulighed for at lave de her PCR-test unødvendigt. Så selvfølgelig skal man få en PCR-test, hvis man skal ud og rejse, men dem, der har valgt ikke at lade sig vaccinere, de bliver ikke prioriteret først nu, men vi prioriterer de andre dele af befolkningen og sundhedsvæsenet først på nuværende tidspunkt. Det lader til, at det måske var det sidste spørgsmål, vi fik svaret på. Og jeg er også helt sikker på, at dem, der følger med rundt omkring, de måske har nogle spørgsmål, som de godt kunne tænke sig at stille. Og der bliver senere mulighed for at stille de spørgsmål, fordi som I ved, så er jeg også live nogle gange. Og fordi nogle gange kører vi også på Facebook, men med hensyn til dette pressemøde, så vil jeg gerne sige tak, og tak for de mange spørgsmål. Hvis I har haft de her spørgsmål på sinde, så er utvivlsomt også sådan, at befolkningen rundt omkring på kysten har haft lignende spørgsmål, og at jeg håber, at svarene vil komme dem til gode, og at der ikke opstår misforståelser, når de her bekendtgørelser træder i kraft. Som vi har sagt, så prioriterer vi nu sundhedsvæsenets indsatser og den samlede befolknings sundhed. Naalakkersuisut følger løbende med i forholdene, og hvis det efterfølgende bliver sådan, at der kan komme lempelser, så går vi i den retning, men det er ikke den retning, vi kan gå i på nuværende tidspunkt. Så tak fordi I har fulgt med. Og vi håber også, at I kommer til at have spørgsmål ved kommende lignende arrangementer. Så tak for i dag.